Hvis ikke kristendommen er liv og saft og kraft, så er det, det bliver til religion, og det er det farligste, der kan ske for os. Og derfor vil jeg gerne give nogle hints til, hvordan vi undgår det. Salme 1, versen 1-3, hvor der står, at særligt den mand, som fordyber sig i Guds ord, han er som et træ, der er plantet ved en bæk, altså har adgang til vand hele tiden. I Johannes evangeliet kapitel 4, hvor Jesus taler om, at i den nye fødsel, der vil Helligånden flytte ind i os, og Helligånden han vil blive til en kilde, der vælger til liv hele tiden. Igen en situation, hvor der er adgang til vand og liv i overflod hele tiden. Så i både Gamle Testamente og Nye Testamente er Guds hensigt, at du og jeg skal være gennemvædet af ham selv. Gennemvædet friske, levende og sprudlende. Hvad skal der til for, at der kan være liv på vores planet? Vand. Hvis ikke vand er til stede, så er det ikke muligt. Og det er uanset, om vi tror på Big Bang og evolution, eller om vi tror på Bibelen. Det er fuldstændig ligegyldigt. Vand skal der til. Der står i 1. Mosebog, at jorden var dækket af vand, og så begyndte Gud at skabe liv derudfra. Vand er forudsætning for liv. Det vil sige, at når vi kigger på de her to skriftsteder, så drejer det sig begge to om at være i et sted, i en tilstand, hvor vi der er adgang til vand, til liv hele tiden. Og den ene del af livet består så af, for os af Guds ord, at dykke ned i det, og den anden består at have et liv i den hellige ånd, med den hellige ånd. I Apostlenes Gerninger kapitel 2, versene 42-47, og dem skal vi så lige høre nu, fordi det er simpelthen hele grundlaget for den undervisning, jeg giver. De holdt fast ved apostlenes lære og fællesskabet, ved brødets brydelse og ved bønderne. Hver en blev grebet af frygt, og der skete mange under og tegn ved apostlene. Men alle troende var sammen og var fælles om alt. De solgte deres ejendom og ejendele og delte ud til alle efter enhvers behov. De kom i enighed i templet hver dag, og hjemme brød de brødet og spiste sammen, og jublende og oprigtige af hjertet priste de Gud og havde hele folkets yndest. Og Herren føjede hver dag nogle til, som blev frelst. Apostlenes gerninger. Apostlenes gerninger giver her fire elementer, som er en væsentlig del af det at være en del af en menighed. Det er bønderne, det er Bibelen, det er nadveren, brødsbrydelsen, og så er det fællesskabet, brødrene, som den gamle oversættelse sagde. Altså de fire elementer, det er at bede sammen, det er at bede, det er at tilbede, det er at lovsynge, det er Bibelen, at læse, lytte og høre Guds ord, nadveren, at huske, at mindes, at have fællesskab omkring det, fællesskabet i det hele taget, se forskelligheden, rumme hinanden og elske ud over alle grænser. Det førte til, at de havde folkets yndest. Det vil sige, folket så på dem, mennesker så på dem og sagde, wow, fedt, kanon, lækkert. Kan jeg vide, hvordan jeg kan blive en del af det? Fordi det resulterede nemlig i, at Herren dagligt føjede nogen til. Er det situationen i dag? Har vi folkets yndest? Vi kan i hvert fald gå baglæns i regnestykket og sige, nej, han føjer ikke dagligt nogen til. Og så må vi jo spørge os selv, er det fordi vi er dårlige til at demonstrere, hvad vi har, eller er det fordi det ikke er til stede? En lignelse eller et billede på det med vores fællesskab, gammel vognhjul, hvor centrum, hvor navet, det var Kristus, hvor ærerne, det var os, den enkelte troende, og julekransen udenomkring, det var verden. Fem punkter, fem facts omkring vognhjulet. Jo tættere vi kommer på Kristus, jo tættere kommer vi på hinanden. Det er hele ideen med menighed. Når Jesus han opfinder menigheden, når han siger til Peter, på dig vil jeg bygge min kirke. Når Jesus han ligesom introducerer ideen omkring kirke, omkring menighed, på den måde, som man gør i Nye Testamente, så er ideen, at jo tættere vi kommer på Kristus, jo tættere kommer vi på hinanden.
Hvorfor skulle det ellers ikke bare være sådan, at du og jeg, vi møder Kristus, vi siger ja til ham, vi inviterer ham ind i vores liv, bum, så bortrykker os dog Jesus, flytter os da direkte ind i himlen, så er bøvlet overstået. Men sådan er det ikke. Hvorfor bliver vi overladt til den her verden, hvor vi bliver bombarderet med prøvelser, og det er så hårdt, og det er så svært, og livet det er sådan. Hvorfor bliver vi bombarderet med fristelser, og nu har jeg lyst til det, og nu vil jeg det, og jeg kan ikke finde ud af det, og så videre, og så videre. Hvorfor gør han, eller han kunne måske bare gøre det så, at han bare i det øjeblik, vi bliver frelst, at vi bliver kristne, så bum, så bliver vi fuldstændig forandret, så er vi totalt perfekte, anderledes end alle andre, og så kan vi sådan gå og svæve lidt i vores egen selvfedhed. Nå ja, det giver sig lidt sig selv, den holder jo ikke. Hvorfor opfinder han menigheden? Det er fordi, jo tættere vi er på ham, jo tættere vi søger ind til Kristus, jo tættere kommer vi på hinanden, jo tættere vi kommer på hinanden, jo mere ser vi hinandens skævheder, grimheder, dumheder. Du lugter. Og hvad skal jeg så bruge det til? Jeg bliver jokket over tæerne, jeg bliver uleset, jeg kommer galt afsted, og alle de der ting, som indebærer det, at være tæt på hinanden. Det er det, der udgør kirken. Jeg er fuldt overbevist om, at hvis vi ser det som sandt, så er vi undervejs til ikke at kunne tørre ud. Fordi du irriterer mig. Du provokerer mig. Du udfordrer mig. Du opmuntrer mig. Du løfter mig op. Jeg lever. Jo tættere vi søger ind til Gud, jo mere ligedannes vi med Kristus. Vi tror, at vi kan sidde derhjemme på vores eget kammer, bare jeg læser nok min Bibel og beder længe nok, så skal jeg nok blive forvandlet. Nej. Du skal ud og mærke de andre, så du finder ud af, hvor skæv du er. Hvor mærkelig du er. Hvorfor? Fordi det er sjovt nok, det bliver altid til, hvorfor er det alle de andre, der er mærkelige? Har du nogensinde tænkt på, at det kunne være dig, der var problemet? Jeg kender i hvert fald nogle mennesker, der helt klart synes, at verden er blevet mærkelig. Jo tættere vi søger ind til Gud, jo mere ligedanser vi med Kristus, og jo tættere kommer vi på hinanden, jo mere kan vi skabe hinanden. Jo mere jeg elsker Fader, Søn og Helligånd, jo mere er jeg nødt til at lære at elske dig. Tættere på dig og tættere på hinanden. Og er der nogen, som lytter i dag, som ikke kender dig, Jesus, så beder jeg om, at de må få lov til at se dig. Og for at det skal fungere, så er der nogle spilleregler i det her. Og jeg vil gerne understrege, at det her har ingenting med lovtrældom at gøre, eller loviskhed. Det er til jer, der er gode kristne og kender Bibelen og sådan noget. Har nogen, der siger, nå, skal vi nu slå os oven i hovedet med det? Du må ikke opfatte det sådan. Ja, det må du gerne. Du må selv om, hvordan du vil opfatte det. Det er bare ikke meningen fra min side. Min mening er at give nogle redskaber til at forstå, hvordan vi lever vores liv bedst muligt. Og jeg mener, der er 5 grundlæggende regler. Der er sikkert flere, der kunne udmøntes, men jeg har samlet dem i 5. Den første, det er Gud, der er i centrum, hverken dig eller mig. Den næste, det er elsk hinanden. Punktum. Den tredje, det er kærlighed, og jeg har sat i parentes relation, bygger på kommunikation. Derfor, og så kommer der en hel masse efter det. Den fjerde, det er forsoning. Altså, hvis vi skulle bruge det, jeg har faktisk fundet et moderne ord for forsoning. Det hedder konfliktløsning i dag. Det er, hvad forsoning går ud på. Der er mange, der tror, at tilgivelse og forsoning er den samme ting. Det er det ikke. Tilgivelse er noget helt unikt. Det er den sidste udvej i en konflikt. Hvorimod forsoning, det har noget med forligelse at gøre. Det har noget med, at vi taler ud og får gjort rent bord. Og så fortsætter vi sammen bagefter på en eller anden måde. Det er forsoning, og i moderne sprog, konfliktløsning. Den sidste, det er at omgås verden med visdom. Og det er bare ikke altid, vi gør det, og derfor er det, vi ikke har folkets yndest. Det er Gud, der er i centrum, hverken dig eller mig. Mester, hvad er det største bud i loven? Han sagde til ham, du skal elske Herren din Gud af hele dit hjerte, og af hele din sjæl, og af hele dit sind. Det er det største og det første bud. Men der er et andet, som står lige med det. Du skal elske din næste som dig selv. På de 2 bud hviler hele loven og profeterne. Du
Du skal elske Gud af hele dit hjerte, det vil sige af alle dine følelser, af hele din sjæl, det vil sige af hele din identitet, af hele dit sind, det vil sige af hele din ethos, af hele din tankegang. Lukas han tilføjer i Lukas evangeliet, og af hele din styrke, det vil sige af hele din krop. Det betyder, at jeg skal elske Gud ud over alle grænser. Det er Gud, der er i centrum, hverken dig eller mig. Gud, altså faderen, har en plan, en overordnet plan for verden og en individuel plan for den enkelte af os. Jesus, han er min herre. Udover at han er min frelser og min bror, så er han også min herre, og jeg oversatte det lidt med, han er også min arbejdsgiver. I Danmark har vi en god regel ude på arbejdsmarkedet. Det er, at arbejdsgiver leder og fordeler arbejdet. Altså et eller andet sted, så kan vi godt overføre det til vores kristenliv. Jesus er min arbejdsgiver, det er ham, der leder og fordeler. Så har han i dagligdagen en, der hjælper, nemlig Helligånden, som bor i mig, som er livet i mig. Det er ham, der leder mig, det er ham, der fører mig ind. Den plan, som Gud har, og de marchordre eller kontraordre, eller hvad det nu er for ordre, der bliver bestilt af arbejdsgiveren. Og at være en kristen, mest af alt, så er det de tre ting. Der er nogen, der tror, at det er sådan en eller anden fluffy filosofi om, at vi skal være gode ved hinanden, og vi skal gøre gode gerninger og sådan noget, og det udgør så kristendom. Nej, det er underordnet. Det her, det er overordnet. Du skal elske Herren din Gud af alt det, du er. Og det betyder, at du går ind i Guds plan, at Jesus er min Herre, og at Helligånden er livet i mig. Elsk hinanden. Nu har jeg snakket lidt om, at det var Gud, vi skal elske. Men Jesus han siger faktisk, der er et andet bud, som står lige med det. Du skal elske din næste som dig selv. På de to bud hviler loven og profeterne. Læg mærke til, at Jesus han siger, som står lige med. Det vil sige, det kommer ikke som nummer to. Det er ikke sådan, at jeg skal elske Gud, og så kan jeg elske mennesker. Det er så let at elske Gud. Elsker du Gud? Ja, elsker du Gud? Okay. Det kan jeg jo ikke se. Det kan jeg jo ikke bevise. Det kan jeg ikke gå ind og undersøge. Jeg kan ikke lukke dig op, og så kan jeg ikke vide det. Derfor kommer nummer to i rækken. Som står lige med det første. Som springer ud af det første. Som er fordret af det første. For hvis jeg elsker Gud, så elsker jeg også min næste. Så hvis jeg ikke elsker min næste, så må jeg spørge mig selv, om jeg elsker Gud. Jamen, dem nede i Afrika, jeg sender dig 50 kroner om måneden, og jeg hjælper dig også den gamle dame, gamle mand over vejen, når det er sådan, og jeg går også over til min nabo og samler æbler op i hans have, når han ikke kan klare det. Og det her bud, det står lige med, fordi det udspringer af det første. Og så læg mærke til, hvad han siger. Du kunne jo overveje. Eller, jeg kunne godt tænke mig, at du overvejede og prøvede måske at indoperere i dit liv, at du sådan måske kunne finde følelsen frem for din nabo og din næste. Nej. Han siger, du skal elske din næste. Og jeg ved godt, der er rigtig mange, der sådan siger, som dig selv. Og så skal vi lige sige lidt om, at du skal jo lære at elske dig selv, før du kan elske din næste. Du skal elske. Du skal. Jamen det kan man da ikke. Ved du hvad? Det er bare en moderne floskel, der er no-go i Bibelen. Sig det lige til dig selv. Den der med, at det kan man da ikke sådan lige, jeg skal da først lige finde frem. Det er no-go i Bibelen. Jesus siger, du skal. Han peger på dig. Og så siger han, du skal. Jesus han går så vidt, at han siger, på de to bud hviler hele loven og profeterne. Og det vi skal forstå ud af det her, det er, at med de to bud, altså du skal elske Gud, og du skal elske de næste, de står hinanden lige. På de to hviler hele Moseloven. De 10 bud, der starter vi. På alle de 600 og et eller andet-agtige andre bud, der er, hviler på det her. Og profeterne også, det vil sige alt, hvad der er sagt ved siden af, alt, der handler om liv og levnet, om fortid og fremtid, som profeterne taler om, det er dækket ind af de her to bud. Der er ikke nogen forskel på Gamle og Nye Testamente, der er jo korset er forskellen, men kravet er stadigvæk det samme. Du skal elske
Herren din Gud og din næste. Du skal. Og der er nogen, der sidder og krymper sig allerede nu, og det er sikkert også nogen derude, der tænker, hvad går det her ud på? Jamen jeg forsøger faktisk at tage den side frem, som jeg synes tit bliver glemt, at der bliver sagt, du skal. Jeg har ikke noget valg. Punktum. Jeg har ikke noget valg. Punktum. Johannes evangeliet, nu kommer vi til Johannes evangeliet, det 13. kapitel, verserne 34 og 35, og de lyder sådan her. Et nyt bud giver jeg jer. I skal elske hinanden. Som jeg har elsket jer, skal også I elske hinanden. Der kan alle vide, at I er mine disciple, hvis I har kærlighed til hinanden. Jesus han siger det igen. I skal elske hinanden. Nu er han gået væk fra næsten. Nu er han gået væk fra hele verden. Det er faktisk nemt at sige, at jeg elsker alle. Det er faktisk nemt at sige. Fordi det bliver jo aldrig til virkelighed. Det kommer jo aldrig i effekt. Men når vi begynder at kigge på hinanden, så kan du sådan prøve at kigge dig rundt omkring. Og så kan du sige til dig selv, prøv lige at kigge jer rundt omkring. Også dig, hvis du sidder derude med nogen. Prøv lige at kigge dig rundt omkring. Dem, du kigger på nu, det er hinanden. Okay, hvem vil jeg helst ikke kigge på? Hvem kan jeg undgå at kigge på? Fordi så er de jo ikke en del af det. Hvem kan jeg flytte ud i verden? Nej, Holger. Hvad skal vi gøre ved det? Jesus han siger, at jeg skal elske dem rundt omkring. Og nu kan vi kigge på hinanden. Jeg skal elske. Hvis det er Jesus, så er det helt i orden. Han siger, som jeg har elsket. Og så begynder jeg at blive bange nu. Det er nu, jeg begynder at ryste. Det er nu sådan, og jeg mener det virkelig. Det er jo det, der rammer mig. Og nu begynder det at blive alvor, det her. Han siger, at jeg skal elske. Ja, det er fint nok, Raimund. Det kan jeg godt forholde mig til. Men så siger han, som jeg har elsket jer. Og så er mit spørgsmål jo ganske soleklart. Hvordan elskede han? Hvordan elskede Jesus? Au. Det kommer lidt tæt på det her. Det er slet ikke sjovt. Jesus han siger i Johannes evangeliet, det 15. kapitel, vers 13, og det bliver ikke læst op, det læser jeg op. Større kærlighed har ingen end den at sætte sit liv til for vennerne. Au! Det koster. Det er ikke billigt, det her. Jamen, jeg troede da kristendom, det var gratis. Det har de da altid sagt. Det er jo en nåde. Amen! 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 Gud giver sig selv fuldstændig kvit og frit. Han siger, jeg er til rådighed. Jeg er så meget til rådighed, at jeg dør for dine synder. Amen. Og så kommer trin 2. På samme måde skal du være villig til at give dit liv for hinanden. Jeg slipper ikke. Han siger, jeg skal. Ja, jo. Jeg skal elske. Jeg skal være villig til at give mit liv. Han går faktisk så vidt, at han siger, deraf kan alle vide, at I er mine disciple. Det vil sige, at ud fra det, ud fra den villighed, ud fra det, at jeg træder ind i det her skal elske, ud fra det, skal verden
vide, at jeg er hans disciple, at jeg er hans efterfølger. Og så kommer det her lille ord, og jeg har virkelig været inde og kigge, og er det ikke bare i den danske oversættelse, det er kommet med? Er det ikke bare et eller andet ord, som man fylder ind for at få teksten til at hænge sammen? Det sker så mange steder, når man oversætter den græske tekst, så er man nødt til lige at finde de ord, der ikke mangler, men fordi de var underforstået i den græske tekst. Er det så ikke bare et eller andet, der er fyldt ind af oversætterne? Nej. Ordet hvis eksisterer i grundteksten. Jesus har sagt det. Han sagde hvis. Og det ord, det rummer simpelthen, at hvis ikke det er sådan, så gælder det, der kom forud, ikke længere. Det vil sige, hvis ikke jeg elsker, så er jeg ikke en disciple. Er du en disciple, så skal du elske. Jeg skal elske dig. Jeg skal ikke finde det. Jeg skal ikke føle det. Jeg skal elske. Jeg skal være så villig til at dø for dig, som Kristus var død for mig. Og omvendt. Det gælder også dig. Der findes ingen udvej. Johannes evangelie kapitel 14. Lige et kapitel længere fremme. Og jeg vil gerne lige sige, inden jeg får den til at læse det op. Det her, de her ting, jeg har trukket frem fra Johannes evangeliet, det findes i det sidste måltid, Jesus har med vennerne. Han står over for at skal dø. Det er her, hvor det sidste, det skal siges. Det er her, hvor designet skal virkelig rises op. Det er nu, det gælder. I morgen, tidlig bliver jeg taget til fange. Jeg bliver slæbt for en dommer, jeg bliver slæbt fra Herodes til Pilatus. Jeg bliver pisket, jeg bliver slået, jeg bliver hånet. Jeg bliver ført til korset. Alt det ligger foran mig nu. Jeg skal lige nå at sige det sidste. Jeg skal lige nå at have det vigtigste med. Johannes evangelie kapitel 14, versene 15-21. Elsker I mig, så hold mine bud. Og jeg vil bede faderen, og han vil give jer en anden talsmand, som skal være hos jer til evig tid. Sandhedens ånd, som verden ikke kan tage imod, fordi den hverken ser eller kender den. I kender den, for den bliver hos jer og skal være i jer. Jeg vil ikke efterlade jer faderløse. Jeg kommer til jer. Endnu en kort tid, og verden ser mig ikke længere. Men I ser mig, for jeg lever, og I skal leve. Den dag skal I erkende, at jeg er i min far, og I er i mig, og jeg i jer. Den, der har mine bud og holder dem, han er den, der elsker mig. Og den, der elsker mig, skal elskes af min far. Også jeg skal elske ham og give mig til kende for ham. Elsker I mig, så hold mine bud. Han giver os to, og han siger, at de står lige med hinanden. Elsk Herren din Gud af hele dig og din næste som dig selv. Og så lægger du alt det andet til, som er blevet sagt i dag. Så kan du tage det sidste her, og så kan du se, jamen han vil mig jo. Han efterlader mig ikke faderløs. Han sender Helligånden. Han sender sandhedens ånd til mig. Det vil sige, jeg får kraften til det. Jeg får det givet. Også det at elske. Også det at tro på dig. Også det at ville dig. Hvis jeg lever sammen med ham. Hvis jeg lever sammen med ham. Jeg kan ikke blive mere frelst. Frelsen er givet af noget. Men livet i Kristus koster alt. Kort og godt, du skal elske. Punktum. Min kære ven, du med Guds søn, har sjælen modtaget hans frelsesbøn. Gør som Zakæus, som syndig var, han tog imod forløsning underbar. Go to sing
Jesus, bliver virkelig fri. Hvad du behøver, det vil han give. Alt det du gør, som du ikke vil. Vores vinder og Guds straf, den kommer til. Den mand, som lå ved Bethesda-dam, vi mødte Jesus og tro på ham. En krumpet kvinde med vandret sår, blev herlig løst og fri fra djævelens bånd. Gå nu til Jesus, bliv virkelig fri. Hvad du behøver, det vil han give. Alt det du gør, som du ikke vil, forsvinder når Guds kraft den kommer til. Hør du som stræber i trældoms bånd, du må blive født med Guds hellige ånd. Din klage sang han om bynde vil, han stemmer hjertet om til sang og spil. Gå nu til Jesus, bliv virkelig fri. Hvad du behøver, det vil han blive. Alt det du gør, som du ikke vil, forsvinder og Guds kraft den kommer til. Nu strømmen flyder, så ren og klar. Den fylder tørrer og tomme kar. Nu kan du svømme på dybere vand, når Gud med målet slår en fører an. Gå nu til Jesus, bliv virkelig fri. Hvad du behøver, det vil han give. Alt det du gør, som du ikke vil, forsvinder og Guds kraft den kommer til.